fint. Og ind i hullet til højre herovre. Ned til højre om bygningen og hold højre om kejlen. Hold højre om kejlen. Og ud på vejen. Og ind af hullet igen. Ja. Og hold venstre om kejlen. Yes. Og så skal vi lige over ind til C. Venstre om kejlen. Skal vi ind igennem hullet? Og så A, ja. Og højre om kejlen. Jeg skal rigtig tidligere med det. Ud på vejen og ned fra enden. Ned for enden og til venstre. Hold!